Ja, vi er i Holstebro, og her i byen er der en forening, der hedder Forældrerådet for Udsatte Børn og Unge, og der er 550 medlemmer, og Henriette, du er bestyrelsesmedlem i den forening. Når du taler med forældrene til de her børn, hvad er det så, det fylder for dem? Jamen det er, at de skal vente alt for lang tid på alting. Altså, når de har brug for hjælp, så har de brug for hjælp her og nu, og det er rigtig svært, at de ikke kan få det. Hvad bliver konsekvenserne, både for børnene selvfølgelig, men jo også for de familier, de er en del af? Jamen det rammer hårdt. Vi har lavet nogle undersøgelser, hvor vi kan se, at der er rigtig mange, der mister deres arbejde eller bliver langtidssygemeldt med stress og depression. Og det går sådan, som om det er hele familier, der går i opløsning. De hænger i en tynd tråd, fordi de skal vente og vente. Du har jo selv stået i situationen for 10 år siden. Var det dig, der stod i den situation, at dit barn havde brug for udredning? Hvordan var det for dig dengang at stå, hvor de lange ventetider jo også var et emne? Jamen altså, bare en uges ventetid var lang tid, fordi når ens barn mistrives i den grad, som de gør, når først de er nået til at skulle have en udredning, så kan man slet ikke vente mere. Altså det er bare om at overleve dag for dag, og man har jo tit ventet 2-3 år, før man er kommet til det tidspunkt, fordi man skal også vente på en PPR, der kan henvise til udredning, og man skal vente på, at skolen også ser det problem, man har set derhjemme, og man skal som forældre også lige tage sig mod til at indse, at der måske er et problem, man skal gå videre med. Og lige nu hører vi jo så, at ventetiden til udredning er 165 dage. Hvad tænker du om det? Jamen det er bare for lang tid. Altså som sagt, alt over en uge er for lang tid, fordi når man kommer dertil, så har man allerede ventet rigtig, rigtig længe, og børnene er i så stærk mistrivsel, at det er faktisk rigtig svært at tage mange år og hive dem tilbage igen, når så de er blevet udredt. Og jo længere tid der går, længere tid går der på den anden side også. Så hvad er det, du hører fra familierne, fra forældrene i det her netværk? Altså, hvad er det, der fylder for dem i forhold til de her lange ventetider? Fordi, ja, hvad kan man gøre? Er der mange, du også oplever, der ligesom søger mod det private og søger andre løsninger, fordi det offentlige har tilbydet ikke er godt nok? Ja, der har været en stigende grad de sidste 5 år, der har søgt mod det private. Vi endte også selv i det private, og det er jo ikke sådan, det skal være. Altså, fordi det gør, at der er nogen, der ikke har muligheden for at benytte sig af det tilbud. Det er rigtig dyrt at blive udredt i det private. Det koster mellem 20 og 25.000. Så, og derefter, hvis man skal have behandling i psykiatrien, så koster det også hver gang. Så det er rigtig uheldigt, hvis det er en lille gruppe, der kan få den adgang til det private system. Og for de her familier, altså du siger, ja, fordi mange af dem, nogle af dem har jo allerede fået udredt deres børn, og nogle af dem venter. Er der nogen sådan lettelse, når udredningen så først er kommet, eller bliver der ved med ligesom at være udfordringer i forhold til systemet? Ja, altså det vores undersøgelse i hvert fald viste her for 3 år siden, det var, at når først udredningen lå der, så var der faktisk ikke altid hjælp at hente. Og man er ikke mere lettet efter den der diagnose, fordi så er det ligesom, hvad betyder det så? Og hvad går det ud på? Og det er ikke altid skolelæreren ved, hvad det går ud på, eller hvad de skal gøre ved det. Så der starter bare sådan et helt nyt kapitel med, hvordan gør vi så det? Og ens barn skal også acceptere det. Men den her ventetid på udredning, den skal ned på en uge, før du tænker, at det er godt nok? Altså, sat på spidsen, ja. Var man syg med noget andet som barn, så er der jo nogle ventetidsgarantier, som er helt anderledes. Altså en kræftbehandling, der går i gang, hvor at, der er et helt system, der tager hånd om barnet, og en sagsbehandler, der går ind og overtager, om forældrene får automatisk tabt arbejdsfortjeneste. Der er en læge, der går ind og behandler og sørger for, at det hele det kører, og man ved, hvornår behandlingen den slutter. Når man har med psykiatri at gøre, så er det virkelig svært, fordi man aner ikke, hvad er så bagkanten for det her? Er det 2, 3, 4 år? Og jeg hører rigtig mange børn, som er selvmordstruede, og det er helt ned til 10 år, hvor de udtrykker, jeg har ikke lyst til at leve mere. Og når de har gjort det i 1 år eller 2 år, så er den der ene uge på ventetid for mig måske det ønskescenarie, jeg godt kunne have. Tak for at du var med her. Selv tak.